Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse i min kanal. Velkommen til. I dag er fredag, sidste dag, og i dag, der tager vi hul på fraklipsene. Fra det, der har kørt hele ugen. Jeg håber, du vil nyde det. Jeg fandt det selv morsomt, som altid. Jeg ved ikke hvorfor, jeg kan bare godt lide mit eget selskab. Det må være derfor. Jeg antager det ikke derfor. Jeg håber, det har været fornøjeligt for dig. Jeg er faktisk lidt imponeret over, hvor meget jeg egentlig har fået optaget, når man tænker på, at jeg har forsøgt at følge mig selv en hel dag, bare for en gang skyld. Andre gange så vlogger jeg de her fem små 10 minutter eller sådan et eller andet, og så har jeg fået et 30 minutters klip ud af det. Nej, det er som regel en 30 minutter, og så får jeg de her små 10-5 minutter ud af det. Resten det er sådan set bare fraklips. Eller mig, der sidder ævler og kævler og laver ingenting. Lidt ligesom lige nu, hvor du måske bare sidder og tænker, må jeg godt se de fraklips. Det kan du tro, du må. Skal vi ikke bare rulle dem? God fornøjelse. Vi tager en chance og skyder en bamse. Godmorgen, hello. Så skal vi lige lave den her. Godmorgen, YouTube. Nej, det hedder jeg ikke. Godmorgen. Det hedder vel bare... Start lidt forfra. Jo. Ej, hvor smart. Der er også strømbesparelse på skærmen. Det er første gang, jeg blogger på det her kamera, så jeg ved ikke lige, hvordan lyden bliver, men nu kan jeg se, at jeg holder på mikrofonen igen. Ups. Sorry, people. Skal vi se, hvad det er for noget. Den kommer fra min taske af, nemlig. Så den skal sådan set bare ned i tasken igen. Og så har vi den her. Den brugte jeg sådan set til den her, men jeg ved ikke rigtig, om den skal op og hænge igen. Det ved jeg ikke rigtig. Fordi jeg fik den aldrig rigtig brugt det. Du mener, jeg vil til at lave nogle TikTok-videoer i bussen. Men det kom jeg vist fra igen. Og med den her sugekop her, der sidder sådan en GoPro-ting på, så man kunne sådan set godt sætte den der fast der, så kunne I sidde deroppe og kigge på mig det meste af dagen. Ja. Jeg ved, jeg tænker tanker, og så får det måske ikke gjort igen. Så nu er jeg også spændt på at se, hvordan det her første arbejdsdag efter ferien her, det kommer til at gå med det vlogging her. Men nu sidder jeg her i kvarter, og det gør jeg selvfølgelig ikke længere. Nu sidder jeg altså et par minutter mere, 10 minutter måske, og så er jeg den der fløjen, fordi så skal jeg hen først til skolebørnene. Så må jeg prøve at se, om jeg kan huske at vlogge imellem skolebørnene. Intet er lovet, så er intet glemt eller sagt. Okay. Moin. Eller vi ses senere på dagen. Og der er blevet lidt lys der. 13,29 liter. Der kan være 80 liter i tanken, så det er fuldstændig tåligt, at der er nogen, der mener, at det siger, det synes. Men jeg har det bare sådan lidt rart. Jeg har det ret godt med, at der er fuld tank. Og det ved vi. Og det er stadigvæk mig, inde bag masken. Og jeg forsøger ikke at gemme mig for nogen eller noget som helst, og det er ikke bankrøveri. Så bare roligt. Det er stadigvæk Brian. Men jeg kører ned efter min pensionister, og jeg er lige 2 minutter bagefter, fordi jeg skulle over og tanke og noget. Så jeg må nok hellere skynde mig, tror jeg. Men som regel, så plejer jeg andre pensionister sådan set at være klar og parat til start og lige til at springe på. Så det skulle ikke være noget stort problem. Vi er dem, der ruller. Men det var sådan set lige en opdatering på, hvad der sker herude på landevej. Jeg er der. Det er tosikker. Landevej. Her kommer jeg. Og så er der lastbil fra Marius Pedersen. Marius Pedersen. Lastbil Marius Pedersen. Jo. Den er så fæn. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har bare en af de her dage, hvor jeg faktisk synes, det er okay. Og det er sjovt at sidde og snakke til kameraet. Jeg vil ikke lige sidde og kigge den vej. Beklager mig. Det er en okay dag i dag. Det er en god dag. Jeg har så også de dage, hvor jeg bare overhovedet ikke har lyst til at snakke med kameraet. Og jeg synes, det hele er bare træls, og det går bare at være lige mig. Det er hele, hvad det er hele på. Og vi kører alt for hurtigt højt i omdrejninger igen. Sådan. Jeg skal gerne brumme og summe og larme helt vildt. Lav omdrejning. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har en tendens til at sige hej og farvel hver gang. Det er nok fordi jeg er
På det seneste har jeg lavet en masse af de her lange snakvideoer hjemme på kontoret. Og det er vel længe siden, jeg har haft den med ude og i det hele taget lave noget. Så jeg synes, det her er nyt, det er anderledes, det er godt, det er et spændende format, som spændende brik, vi har sagt det højst sandsynligt. Det er et format, det her. Det er nok et format, jeg ved ikke, hvad det hedder. Men I er med ude, I er ude og se, hvad der sker. Og sådan ser det ud. Så har jeg lige set og kigget på Mark. Mew. Og de står alle sammen derovre ved at få foder. Og det er fodervogn. Og det er Mew. Og det er jeg kører bus. Og det er... Og det er fint. Så tror jeg, hvis bare vi lukker og slår den der. Ja, yeah, ja. Yeah. Så er jeg blevet sendt til hjemmezonen. Så jeg holder faktisk på min egen adresse. Så. Og jeg holder på min egen adresse. Så må vi jo så. Ja, der er mange af de der så. Ej, hendes AirPods. For fanden, bibaren. Nå. Hans batteri skal nok til ladning, men det har hun ikke selv tænkt over. Det er typisk børn, så han har. Sådan her. Og så går vi lige over i tasken. Og så skal jeg lade være med at køre de der armbånd her over bordet. Jeg skal lade være med at pille mig selv ved den bluse her, fordi jeg så kommer til at lyde sådan her inden derinde, og det er jo bare træls. Hej hej, pæn goddag, velkommen til den danske brumbasse i min kanal. Hej hej, velkommen til. Hej hej, mit navn er Brian, du land. Ja, det var jeg bare. Og jeg kigger dybere ind i det her ferieværk. Nej, se nu, ævl. Se nu, ævl. Hvad har jeg så? Jamen, jeg har kigget noget mere ind i det her GPS-anordning. Så er det ævleferie. Hvad fanden har jeg kigget ind i? Hej hej, mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Dette er torsdag. Se nu, ævleferie. Det er normer. Ja, det var så min fraklips. Jeg håber, du har hygget dig med denne uges føljeton af mig på et arbejde. Tune ind på onsdag igen, så kører vi som normalt. Og ellers bare god dag til dig, god weekend. Jeg opdaterer ikke simpelthen sludder, Fjørbrien. Jeg uploader hver onsdag. Samme tid her på kanalen. Abonner, subscribe, hold dig underholdt. Jeg ved det ikke. Jeg lægger alt muligt forskelligt skidt op, hvad jeg finder interessant. Jeg ved ikke, om du finder det interessant. Men god fornøjelse med det. Og rigtig god weekend. Hold den flyvende. Mit navn er Brian. Tak fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Jeg savner min kapsel. Og jeg har ikke min hue herinde heller. Det her, det er bare håbløst. Så smutter jeg ud af scenen. Er det ikke nemmere? Jo. Nej, nu kørte jeg mit kabel over. Er jeg ude af scenen? Er jeg ude? Jeg kan ikke se det. Nej, jeg kørte min ledning over. Det var, hvad I fik. Der er ikke mere for den 25. I kan godt pakke sammen til hjem. Hvis du ikke er hjemme. Når du nu ser det her. Åh ja. Det er i dag et solskins vejr og søde vår. Bossi. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Det må du altså ikke spørge mig om. Men jeg kan da lige synge en lille sang. Jeg kan høre flyver i natten. Er det fjenden eller hvem?
Er det nu, det sker? Er det nu, de kommer igen? Og tæppebomber os! Nej. I dag så trykker man bare på en knap, og så siger det. Og så jordens mad. Fordi det var alle sammen A-våben, de brugte alle sammen. Også selvom de ikke har nogen, så er det alle sammen A-våben. Jeg ved ikke, hvor de kom fra. Spørg mig ikke, mand. Det er da fjollet at sidde og spørge mig om sådan noget. Så er det lige så godt, som at spørge mig, hvorfor gror kartofler? Og det skal du heller ikke spørge mig om, for jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvorfor de genetisk gør det. Eller hvorfor de ikke gør det genetisk. Eller hvis de overhovedet har noget genetisk med det at gøre. I don't know. Jeg synes, det er fedt, det der lige er blevet lavet. For at være helt ærlig, så kunne jeg faktisk godt selv lide det. Jeg synes faktisk, det var lidt cool. Det var lidt cool. Yeah. Så jeg vil bare lade den hænge her, og så vil jeg bare putte en masse på, hvis jeg kan bruge en masse ører. Jeg synes faktisk, det er okay. Kan du have det rigtig godt? Til vi ses igen. Kan du passe på dig selv, når nu siger moin? Den her går ud til de sønderjyske homies! Kevin Pedersen! Moin, Heine! Med er min kadet. Nej! Han boede i Aarhus, og han var en stor, stor dreng. Og jeg ved ikke, hvorfor han talte sønderjysk egentlig. Han var en fjollehoved. Ej, det var han ikke. Han var faktisk cool nu. På min fødselsdag, der så jeg ham inhalere. Nej, mand. På min fødselsdag, der var inde at spise, hvor vi, der var sådan en restauration. Blå mandag. Nej, sikkert noget jævlig fjerde. Det er sådan en blå paraply, det var det, jeg forsøgte at tænke på, men det var ikke der, jeg spiste. Det er tilbage i Aarhus, jeg kan ikke huske det, men det var noget med den her passage op på broen her. Så var der et spisested derovre, og der kunne man så komme ind, og så kunne man få buffet. Vi fik buffet, og det er fint. Så kommer ham her, Elrond Harald, ind. Går op og tager en tallerken her, en del en stor bams. På den tallerken her, jeg siger dig, han lagde en pizza sådan. Han startede et lag ud, og så lige pludselig, som han kom højere og højere op, så lige pludselig stod tallerkenen bare sådan her, fordi stykkerne, de bare blev lagt sådan. Han gik lige op og hentede en tallerken mere man til. Jeg sad bare og tænkte, hvordan kan han inhalere, hvordan kan han rumme det? Og jeg synes selv, det gik pænt godt ned ved vores bord. Hvorfor? Fordi vi var oppe på. Jeg var oppe og hente min tredje tallerken, og det er sådan 3 stykker eller 4 stykker eller sådan et eller andet. Jeg synes, det gik godt den dag. Det svarer til en almindelig pizza, da jeg var færdig måske lidt mere, fordi jeg var glad den dag. Og de dage, hvor man er glad, så er der lige lidt ekstra plads i mere. Så kan man altid lige have lidt ekstra. Men jeg var lidt målløs over, hvor meget af den mand, han lige kørte i skuffen. Jeg kan ikke huske, hvor gammel jeg blev dengang. Men jeg var ikke 18, for det blev jeg nede på kost, kan jeg huske. Og der drak jeg mig fuld. Og min mor, hun grinede sin røv i laser og var stadigvæk nervøs for mig. Og jeg var så fuld og så dårlig. Ja, du er vild i skuret, mand. Min mor, hun vækkede mig på et tidspunkt. Så rullede jeg, så siger hun, Brian. Og min mave, den lå. Brian, du skal ud på WC, og det skulle gøre nu. Nå. Så stak jeg bare poterne op i vejret og knæene. Og så rullede jeg bare til siden. Og så faldt jeg ned på alle 4. Dunk. Så bakkede jeg ud, fordi jeg havde sådan en væg ved siden af sengen. Det passede lige med, at jeg kunne være dernede imellem. Så bakkede jeg baglands ud, og så ind mod WC'et. Så hovedet op over kummen. Så fik jeg det overstået, så bakkede jeg ind igen. Min mor, hun var flad og grin. Det er faktisk nok en af de bedste minder, jeg har dernede fra. Det var den dag, da jeg drak mig fuld. Det var min aller, altså det var helt ekstremt. Det var udover, hvad jeg havde gjort dengang, da jeg var sådan teenage-ung-agtig skole, noget halløj. Altså jeg var så fuld, jeg kunne ikke engang finde hjem, og der havde jeg så heldigvis en, der ikke havde planer om at mishandle mig, eller voldtægte mig, eller et eller andet i den stil. Men det var faktisk rigtig, rigtig sjovt. Jeg kan ikke huske, hvad vi lavede. Jeg kan bare huske, det var sjovt. Og jeg sad der og hyggede mig, så det var fint her. Det var en lille anekdote fra det virkelige liv og Brians tidligere oplevelser.
Jeg tror, vi skal slukke den her på et eller andet tidspunkt. Det er 15 minutter af ingenting, og vi skal sådan set kun bruge de første 9-6 minutter eller sådan noget andet. Ja. Yeah. Jeg trænger vist også til noget at drikke. Ej, der blev lidt tosti i mit svæg. Der var en ting, jeg gerne vil forklare jer på et tidspunkt. Jo, det var angående bussen. Det gider vi ikke gøre nu. Okay. Mit navn er Brian, og du var tunet ind på Den Danske Brumbasse, min kanal, og jeg er så glad for, at du har været herinde og kigge forbi. Kom igen forbi en anden gang. Abonner på skidtet, hvis du føler for det. Smid en kommentar, hvis du har noget at tilføje. Og konstruktiv kritik tager vi altid gerne imod. Negativ kritik, det kan vi ikke bruge til noget. Konstruktiv kritik, så det er noget, vi kan bruge til noget, vi kan blive bedre af. Jeg tror, det var det. Hold den flyvende. Og jeg har stadigvæk ikke... Jo, jeg har min kapsel! Wop. Yeah. Kommer nu! Kom med nu! Den er der. Den er der. Ja. Nej! Jeg kan høre frikadeller i natten. Er det fjenden eller hvem? Er det nu, det sker? Er det nu, de kommer igen for at tæppe bombe os, bombe os? Der hvor jeg snakker om bananbåd, ikke også? Der kom jeg til at tænke på Kimi Larsen. Den Køb bananer her hos mig. Kære frue, kom ind i min stue. De bliver sgu ikke snydt af mig. Sådan sagde han, ja det gjorde han. Når han stod ved sit bananskib midt på strøget, pænt i tøjet. Og lille mig stod vagt på det nærmeste hjørne. Skål i bananskibet. Bananer. Minions og Banana Boat. Båten Anna. Banana Song. Der er også en banansang. Kan jeg ikke huske. Det går nok. Det er du fyrsten, der ringer.